Hej, mit navn er Lina, og min baggrund som osteopat startede med at være fysioterapeut. Som mor og osteopat er jeg særlig passioneret for at arbejde med børn. Jeg mener fast, at børn har fortjent den bedste start i livet, og osteopati kan hjælpe dem med at opnå det. Børneosteopati har vist sig at kunne være en hjælp på en række forskellige problemer, vi ser hos børn. Herunder kolik, reflux, fordøjelsesproblemer, søvnforstyrrelser eller også muskuloskeletale problemer, for eksempel når din baby har et skævt hoved. Børneosteopati kan også hjælpe ved de børn, der har sansemotoriske udfordringer, for eksempel har svært ved at falde til ro eller sidde stille i skolen. Børneosteopati er en specialisering inden for osteopati, der fokuserer på barnets sundhed og trivsel. Dette indebærer lindring af spændinger og smerter og fremme barnets mobilitet og udvikling. Behandlingen er altid blevet skånsom og tilpasset hvert enkelt barns behov. Under selve behandlingen ser forældrene på og bliver endda inddraget. Det skaber en tryg stemning både for barnet, men også for jer som forældre. Når I forlader klinikken, så håber jeg altid på, at I føler jer informeret og støttet. Jeg giver ofte forældrene hjemmelektier, såsom specifikke øvelser, som fremmer barnets sundhed og fortsætter den positive effekt af osteopatisk behandling.